Det her er Andreas Nørre. Jeg taler på vegne af marketing andet semester. Og det her, det er interaktive dokumenter, Swift og et eller andet, jeg ikke kan huske. Yeah! Sådan. Jamen, det er bare Swift. Ja. Yeah. Slideshows. Og animation. Yay! Godt, lad os gå i gang. Vi har lige lavet noget lyd og noget video. Nu skal vi lave noget slideshows. Vi starter med slideshows, fordi det er lettest. Så derefter tager vi animation. Og det kan godt være, at I ikke kan følge med i den her ting, som jeg viser nu. Så har I jo en video, heldigvis. Men I må meget gerne prøve at følge med. Det er lidt komplekst med det her Swift noget. Og det kræver, at man har Acrobat installeret på sin computer, for at få det til at virke bagefter i PDF'en. Godt. Vi tager simpelthen side 12. Eller I kan også tage side 8, hvis I får mere lyst til det. Shift-Command klikker på, på boksen, for lige at få den til at forsvinde. Og det jeg gerne vil lave nu, det er et slideshow. Jeg har allerede tre billeder, jeg gerne vil have til at foregå som et galleri. Så jeg tager lige og siger File Place. Og så kan jeg jo lige finde de her pics. Og se, de er jo, hvis jeg lige kigger på dem, så kan jeg faktisk se i dimensionerne, at de har forskellige dimensioner. Og det er jo faktisk en lille smule belastende, fordi jeg vil gerne have det slideshow, hvor alle billeder har samme format. Så hvis nu jeg bare tager en af dem, og så bare lige åbner den, og bare lige klikker, sådan der, så kan det være, at okay, det her det er som standard, det format, jeg gerne vil have til de andre, jeg gør det lige lidt mindre. Måske endda faktisk, imens jeg gør det mindre, holder Command i bund, og Shift i bund. Command først, det er altså før jeg overhovedet trækker det mindre, så holder jeg Command i bunden. På den måde, så skalerer man også billedet på samme tid, som man bibeholder proportionerne. Man kunne også bare, hvis ikke man kan huske de her genvejstaster, så kunne man jo også bare bruge Free Transform Tool, og så trække det mindre med det. Sådan. Fint. Lad os sige, at det her det er en boks, jeg ønsker at bruge til størrelsemæssigt til alle billederne. Så kan jeg bare lige klikke én gang med en hvid pil på det her billede, og så tryk slet. Så beholder vi billedboksen, men vi fjernede billedet. Så vil jeg gerne sætte nogle regler for det her billede, den her billedboks. Så der højre klikker jeg, vælger fitting, og så vælger jeg frame fitting options. Jeg kan eventuelt lige clear frame fitting options, i tilfælde af det her billede har, den har husket noget fra det oprindelige billede. Så jeg vælger lige clear frame fitting options, sådan. Højre klikker igen, vælger fitting og vælger Frame Fitting Options. Sådan. Så det jeg gerne vil have, det er, at billeder, der kommer ind i den her boks, de sørger for, når de kommer ind i den her boks, så vælger de at Fill Frame Proportionally. Så behøver vi ikke at klikke på det her ikon oppe i toppen tre gange, altså en gang for hver billede. Så tilpasser den automatisk det. Og vi kan også sætte nogle andre indstillinger her, men det er sådan set fint med den her en. Fill Frame Proportionally. Ok. Så vil jeg gerne lave... Jeg vil gerne have tre af den her, så jeg tager lige og lægger tre ved siden af hinanden. Sådan der. Jeg kunne også over i layers skjule den ene, putte billedet ind i den næste, skjule den næste, putte billedet ind i den tredje. Men jeg synes, det er let, når vi bare har tre billeder, bare lige lægge tre bokse ved siden af hinanden. Så sørger jeg for, at ingen af dem her er aktive. Så siger jeg fill. Der skal ikke være nogen aktiv, for ellers så placerer den et billede i den boks, der er aktiv. File place. Og så tager vi lige og markerer de tre, ikke den der hedder slideshow aber, men de tre der ligger i pics ellers, jpeg billederne. Så siger jeg open. Fuck, det gør jeg ikke. Cancel, cancel, cancel. Godt. Vi skal lige huske at den der show import options væk. Fordi ellers skal jeg til at sidde og sige ja og nej til alle mulige ting først. Så vi prøver lige igen. File place. Og så lige slå show import options fra. Og så lige markere alle tre igen. Og så kan jeg bare klikke for at placere den første boks, næste boks, tredje boks. Sådan. Så tilpasser de sig til rammen, så vi ikke skal til at tænke på det. Og hvis det gik galt for jer, så er det synd for jer. Nogle gange så græder jeg på jeres vegne. Jeg ligger derhjemme, og... Nej, det gør jeg ikke. Jeg græder ikke på jeres vegne. Men det er synd for jer.
Godt, vi alle de her tre, ikke også? Alle de her tre, dem vil vi gerne have til at ligge oven på hinanden. Man kan bruge smart guides. Ja, ja, flytte dem oven på hinanden. Prøv at høre, I kunne også bare tage og markere alle tre. Og så kan I se, de der align-funktioner, dem har vi faktisk til at ligge op i kontrolmenuen, dem vi brugte sidste gang. Så jeg vil bare sige, at de skal ligge midt for hinanden, og de skal ligge... og det skal både være på den lodrette og den vandrette. Nu ligger de alle sammen oven på hinanden. Det er bare de her... Nej, jeg kan faktisk... Det er så godt med det her kapitan, at hvis jeg kører hurtigt rundt med musen, så bliver den stor, kan I se? Det er deroppe. Så skal du skal have markeret mere end en, for at kunne... Ja. Jamen, så bare gå op, så bare gå op i Window, Object Layout, Align. Så har du funktionerne der. Godt. De her tre billeder, de skal laves til et slideshow, så jeg laver nogle pile bagefter, men lige nu der tager vi bare og markerer alle tre billeder. Og så går vi ind i det, der hedder... Hvor er den sådan hen? Object States, hvor er Object States? Ej, den skal vi lige finde frem, det er rigtigt. Window Interactive Object States. Og den lægger vi lige her ned. Grunden til, at den ikke ligger der i forvejen, det er fordi, det er Swift-relateret. Og det vi har valgt, det er Interactive for PDF. Og som standard, der tænker den PDF. Vi forstår ikke Swift, men vi kan godt få en PDF til at forstå Swift alligevel. Men det er derfor, Object States ikke ligger herinde. Og jeg kan mærke, at min midterskilling, den bliver ved med at komme frem. Forsvind. Det er noget, jeg har døjet med hele mit liv. Jeg gider ikke have midterskilling. Nå, men imens vi har alle tre markeret, så i Object States, der vælger vi lige eventuelt i Fold ud-menuen. Kan jeg også gøre det på den knap, der er nederst, men ellers klik på New State. Bum. Og så kan I se, ups, hvad skete der? Så ser det ud, som det blev til en gruppe. Hvad var det, du gjorde? Ja, hvad gjorde jeg lige? Det er spændende. Hvordan? Og det finder du aldrig ud af. Nej. Må jeg lige spørge, hvordan du ved, at du har markeret alle tre? Det kan du altid se i Layers, for eksempel. Der kan du, hvis du markerer alle tre, så kan du se i Layers, der er tre, der er markeret. Kan du se det? Lys og rødt, som er markeret. Så alle tre er altså markeret. Og, der, og du kan også altid gøre det bare ved at med den sorte pil klik og trække en markering ud over alle tre billeder. Så tager den jo alle ting, også selvom de ligger om bag ved hinanden. Yes. Nå, men som sagt, hvis ikke vi havde gjort det foran, så lige Object State vælger, at det skal være en New State. Og så laver den det hele om, så det der minder om en gruppe, den laver de her stiplede linjer. Og så kan vi se, i stedet for, så har den hver state ind i den her Object State nu. Så kan man sidde og skifte mellem den herovre. Og... Altså, det kunne jo godt være, at man ville ind og redigere på en af dem, lige flytte rundt på. Den her app, den skal man se mere af hovedet på, eller noget lignende. Så det er stadigvæk, vi kan godt stadigvæk gå ind og redigere på billederne, selvom de ligger ind i en state. Men jeg synes, det dejligste ved et galleri, det er, at der er det samme format for alle dele af galleriet. Godt, vi laver lige nogle pil også. Vi skal lige lave nogle pil. Så jeg tegner lige en rektangel, og så siger jeg Convert Shape om til en triangle. Og så eventuelt lige vender den i en anden retning, så den peger bagud. Og laver lige en kopi af den. Holder shift i bunden, så den kommer til at ligge på lige linje med. Og så kan vi se, at den også kan vælge, at der skal være den samme afstand. Kan I se, Smart Guide siger med at lave den samme afstand til højre, som der var til venstre. Se, jeg ved ikke, se, jeg kan pege med min hånd, fordi jeg har på tastatur. Men kan I se, at det er som om, at den laver lige fra den ene pil, der laver den sådan Smart Guide ned, der peger. Der er lige så langt herfra, og så viser den også lige over ved den højre, at der bliver lige så langt dertil. Så det er sådan, det kan være dejligt med Smart Guides en gang. Hvis ikke, så bare læg den tilfældigt, det er fint. Og dem her, jeg tror bare, jeg holder mig til de her okker, gule, orange pil, så vi ikke behøver at skifte farve. Den her ene pil til venstre, det den skal gøre, det er i Buttons and Forms, der skal den vælge Action, og så skal den Go to Previous State. Go to previous state. Det ligger under Swift og EPUB only. Og det får en til at tro, shit, det kan ikke bruges i PDF. Det kan det godt. Hvis vi gør nogle ting ved det her slideshow, så vil det kunne bruges i PDF. Go to previous state. Og se, så kan man også vælge den, der hedder stop at first state.
Det vil sige, så får den ikke lov til at gå til det sidste billede i rækken, hvis vi sætter flueben ved stop at first state. Ja, det bestemmer selv. Man kan faktisk også gøre det, men det vil jeg ikke vise jer i dag. Man vil også kunne gøre det sådan, at når vi kommer til det første billede, så forsvinder pil til venstre. Så man ikke trykker derpå, og så tænker, hvorfor kommer den ikke videre? Men der synes jeg selv, I skal gå hjem og undersøge slideshows i InDesign. Fordi det kræver, at jeg skal bruge 20 minutter på at forklare det. Så vi tager den anden pil, og vi kunne lige give den et logisk navn også. Go to previous state. Og så tager vi den til højre, siger action, go to next state. Og det kalder vi den også lige go to next state. Vi kan eventuelt lave en rollover funktion, hvis vi vil. Vi siger, at den bliver rød, når jeg kører hen over den. Og se, når jeg tester den her, i Swift Preview, så skulle det hele gerne virke. Så vi prøver lige. Swift Preview, play. Og jeg har bare sat den til at vise den ene side. I kan se, rollover-funktionen virker. Klikker på den næste. Virker fint. Super duper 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 duper. Det er et galleri. Simpelt at lave. Fungerer i Swift. Nu skal jeg så prøve at konvertere den til en PDF, så skal I se, hvad der sker. I behøver ikke at konvertere den til en PDF. Der sker det samme ved jeres, som der sker ved min. Og når jeg konverterer den til en PDF nu, så bare for at gøre det så hurtigt som muligt, så siger jeg bare, at den skal gemme den her ene side, og det her det er side 12. Så jeg siger File, Export, Adobe PDF Interactive, så kalder jeg lige det her slideshow, så siger vi Save, og så siger jeg Range, det skal bare være side 12. Sådan der. OK. Se, så rollover-funktionen virker, men når jeg klikker på pilen, så sker der ikke rigtig noget. Så, og det er fordi, at det er Swift, det her. Det tolker vi som Swift af InDesign, og dermed bliver vi nødt til at gøre close all tabs, det er fint. Dermed bliver vi nødt til at fortælle InDesign, det her det er en Swift-fil, og vi skal lige gøre noget ved den, før den virker i PDF. Jeg tager den lige tilbage til normal her. Så det vi gør, det er først og fremmest, nu laver jeg lige et ekstra lag, det er bare, det kan jeg godt lide. Og det her lag, det kalder jeg Swift. Det skal I også gøre. Så det her Swift lag, der laver vi lige nogle guidelines på. Vi trækker fra linealer. Hvis ikke I har linealer frem, så er det altså bare Command R. Eller Control R, hvis man sidder på en PC. Så klikker vi og trækker en lineal, der går hen til der, hvor pilen starter til venstre. Der, hvor pilen starter til venstre. Altså der, hvor Swift-filen, den starter. Fordi slideshow starter der. Det er også dermed der, hvor Swift-filen kommer til at starte. Så klikker vi og trækker op fra toppen, og sætter linjen der, hvor at slideshow starter fra toppen. Så vi den venstre kant og den øverste kant, den skal markeres med guidelines. Og det har jeg gjort på det lag, der hedder Swift, og det er fordi om lidt, der kommer jeg til at skjule det lag, der hedder Content. Og så er det jo lidt svært at placere ting, hvis jeg også skjuler mine guides. Godt, så mine guides, de skal kunne ses. Så det jeg gør nu, det er, at jeg tager og markerer alt, der indgår i slideshowet, bortset fra mine guidelines. Jeg skal altså ikke markere mine guidelines, fordi så bliver de også til en del af slideshowet. Så jeg markerer alle de ting, der indgår. Det er faktisk alle de ting, der indgår på content-laget i mit tilfælde. Men pas på med det, fordi det kunne også godt være, at I har lavet andre ting, som ikke havde noget med Swift-materiale at gøre. For eksempel, hvis der var en knap, der satte noget lyd i gang. Så jeg markerer alt, der har med slideshow at gøre. Så går jeg op i File, og så vælger jeg Export. File, Export. Og det her, det skal eksporteres til en Swift-fil nu. Så format, det bliver Flash Player Swift. Export, og vælger at formatet, det er Flash Player Swift. Meget vigtigt, at man har markeret alt, der indgår i slideshowet. Og ikke andet end det, der indgår i slideshowet. Ikke mere end det, der indgår i slideshowet. Så siger jeg Save. Herinde, der er den vigtigste ting at huske, det er, at det er altså kun selection, markeringen, vi skal eksportere. Fordi ellers så eksporterer den hele dokumentet.
Og I skal ikke sætte hele dokumentet ind på en side. Så okay, selection skal eksporteres. Vi skal ikke pille ved størrelsen. Altså det anbefaler jeg ikke. Men, altså, så kunne vi lige skal bare lave det mindre fra starten. Og så background, det skal ikke være paper color, fordi lad os sige, I havde en grå baggrund. Så det område, hvor der er transparent, så bliver det hvid. Så der skal vi lige sørge for, at background det er transparent. Og så interactivity and media, det er include all. Vi kan også herinde, hvis I synes, kvaliteten bliver for dårlig af det her slideshow, så i advanced, der er sådan en faneblad oppe i toppen, der hedder advanced, der kan vi så sætte indstillinger for, hvor høj kvalitet den gemmer det her slideshow i. Eller undskyld, det her Swift-fil i. Og der står min måske til højere end jeres. Jeg tror, jeg manuelt har skrevet 150 for min. Det der frame rates, lad være med nogensinde at røre ved det. Det kommer til at ske rigtig træls ting ved jeres fil, hvis I piller ved frame rate. Så trykker vi OK. Og så viser den faktisk i jeres browser, om det her det virker. Og selvfølgelig så den viser, at browseren er grå baggrund. Det er for, at I kan se, at den ikke har hvid. At der ikke er hvid bagved. Så kan vi se, hey, det virker sgu da. Yay. Godt. Jamen det kan være, at det muligvis har ikke installeret flash player så. I havde markeret hele objektet, ikke også? Ja, men hvis man har flere sider, som er det der skulle... Tine, hvad side var det der? Og man skal hele dokumentet. Hvad side var det? Hvor der er forskellige sider. Ja, så tager man hver enkelt side og laver det om til Swift og putter det ind. På hver enkelt side, hvis det er fordi, du vil have som PDF til sidst. Men man kan også bare gemme det hele som Swift-fil. Altså gemme det hele som Swift-fil, og så kunne folk, der har installeret Flash Player, se det. Problemet er, at man kan ikke installere Flash Player, hvis man har iPhones, iPad og de nye Samsung devices. Så mobile enheder, mange af dem vil slet ikke kunne se Swift. Det er derfor, vi skal undgå Swift, faktisk. Men hvis man sidder på en PC eller en Mac, og man har installeret Flash Player, så kan man sagtens på begge de platforme se filerne. Så, hvad så nu, når du går ind i det der? Kan folk så godt se, hvis ikke de har? Jeg er ikke helt færdig. Der er nemlig en ting, jeg skal gøre. Jeg skal først tjekke lige efter, at den virkede. Ja. Og hvis den ikke virker ved jer, så tror jeg, det er, fordi I ikke har flash player. Ellers så har I gjort et eller andet forkert. Så tror jeg, I har gjort noget forkert, hvis det plejer at virke. Kan du så ikke gå ind i export SWF og så bare lige... Okay, nej, men jeg tror mere, der, hvor I har gjort noget forkert, det er måske, da I markerer det her. Klik og træk en markering. Hvis man glemmer en eneste ting herfra, så skal den nok lade være med at virke. Så markerer det hele. Sige, altså uden at få guidelines med. Uden at få de her linjer, vi har lavet med. Men kun de tre billeder, der ligger i object states, og de to pile, der fører frem og tilbage. Det er kun dem, der må være markeret. Så siger vi file, export. Og vi husker... Vigtigst af alt, at formatet det er Flash Player, og når vi kommer ind i de settings herfor, kalder lige slideshow 2. Når vi kommer ind i de settings herfor, så er det vigtigst herinde, det er at export det er sat til selection, så den kun eksporterer det, vi har markeret. Og så det andet mest vigtigste, det er nok det her med background og interactivity and media, at det er sat til transparent, og det er sat til include all. Når jeg satte det, altså det skal selvfølgelig heller ikke være include interactive page curl, hvis jeg har den mulighed, det kan man godt få, hvis der er nogle bestemte indstillinger herinde, men det skal I selvfølgelig ikke vælge. Okay, siger vi. Og så kan vi se, bum, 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 bum. Jeg har ikke det. Jamen det er fint nok, det kan man hente gratis. Så kan du bare gøre det efter timen. Men så har du en video, jeg har lavet nu, og så kan du kigge på den, og så folk er glade. Åh, shit, nu begynder jeg igen med det. Prøv lige at påminde mig, hvis jeg siger, at folk de er glade og begynder at juble, og så holder din fest eller sådan noget. Hvis jeg begynder at sige det, ikke også? Så siger jeg lige, Andreas, nu begynder du at snakke om folk, der jubler igen. Så lige påminde mig om det, og så giver jeg en flødebold. Eller, ej. Pis. Så giver jeg en cigaret. Nå, okay. Så nu kan vi se, det vi så gør nu, det er, at vi tager simpelthen og skjuler indholdet på content-laget herinde. Hvis jeg lige kan finde layers der. Whoop. Vi er simpelthen vendt tilbage til vores InDesign-fil nu. Så tager vi og skjuler ikke hele content-laget, fordi så skjuler I også ting, der ligger på andre sider. Men i stedet for de her tre ting, der ligger inde på content-laget.
altså selve det slideshow, vi lavede. Multi-state objectet, altså slideshow, plus de to peep, der fører frem og tilbage. Dem skjuler vi. Hvis vi har gjort det rigtigt, så på Swift, der er det der, hvor vi har gemt de her guidelines, så siger vi file place, file place. Og vi, lige før jeg siger file place, så stiller jeg på det lag, der hedder Swift. Sørg for lige at klikke på det, så I står på det. Man kan også godt trække ting fra et lag til et andet, hvis du har placeret det for. Det er slet ikke det, der var det for. Nej, du må endelig ikke. Du må endelig ikke slette de der ting. Fordi prøv at tænke, hvis du kommer i tanke om, du skulle have et fjerde billede derinde. Det kan du ikke putte ind i en Swift-fil. Så bliver du nødt til at stadigvæk at have dine oprindelige filer. Så du, okay, du kan vælge, du skal lige have en ekstra ind i. Fordi man kan altid putte ekstra ting ind i object state. Hvis jeg nu tager fat i den her, så kan I se, der er tre states. Hvis jeg gerne vil have et ekstra billede ind, så kan jeg bare, ja lad os sige, at det er en firkant. Lad os sige, at jeg gerne vil have den her ind som en fjerde state. Så kan jeg simpelthen lige tage en kopi af den. Eller jeg undskyld ikke tage en kopi, men sige copy. Copy. Sådan der. Og så kan jeg egentlig bare slette den. Så kan jeg gå ind i min state, så kan jeg sige paste into state. Sådan der. Så får vi den ind i vores state. Eller vi kan også vælge at gå ind og sige new state. Sådan der, så vi får en ekstra state. Så kan vi slette indholdet herfra. Og så vælge at paste det her billede ind i den state. Og så kan vi bare slette det andet indhold, der i foran. Så vi kan sagtens lave nye states, men altså, det kunne vi jo ikke, hvis vi gjorde, ligesom der blev nævnt her, at vi slettede det oprindelige. Så det er meget vigtigt, at vi ikke kommer til at slette noget som helst af det oprindelige. Fordi Swift-filen, den kan I ikke redigere på, med mindre at I eksperter i at arbejde i Flash. Og det tror jeg ikke, I er. Der er også noget, der hedder Adobe Edge Animate faktisk. Det er det gamle Flash, der er blevet fornyet og har fået et nyt navn. Edge Animate, og det er faktisk, det er fordi, at det er blevet et helt andet program nu, at det hedder noget andet. Men det er Flash. Okay, File, Place, står på Swift-laget som sagt. Og så lige spændende, hvor jeg har gemt de her Swift-filer. Der, jeg har gemt den her. Slideshow 2, Swift er mig igen på mit skrivebord. Så siger jeg open, og så jeg klikker bare et eller andet sted, tilfældigt sted på min side, og så sætter jeg den op mod de to guidelines. Op mod de to guidelines, jeg lavede. Så ved vi, at den kommer til at ligge lige præcis det samme sted, som der er den. Og grunden til, at vi bliver nødt til at lave de guidelines, det er fordi, vi kan ikke se, hvad der foregår på den her flashfil. Så vi bliver nødt til at vide, hvor skal vi lige præcis placere den. Så det er derfor, vi laver de guidelines. Hvis I vil se, hvad indholdet af det her er, så kan I altså gå ned i media, og så kan I se dernede. Hey, det er sgu da slideshow, det ligger der. Så det kan man se i media. I skal ikke sætte nogle indstillinger for det her media. I stedet for, så skal I prøve at eksportere den nu. Så vi siger file, export. File, export. Og nu eksporterer jeg bare den her ene side. Jeg eksporterer siden inden os, side 11 og side 12. Og det er bare fordi, at der er noget demonstration, jeg lige skal vise. Så den her gemmer jeg. Vi skal selvfølgelig lige sætte formatet til at være igen PDF Interactive. Det kan man let glemme, når man sidder og skifter hele tiden ind i den her export mellem formater. Men altså, det skal være Adobe PDF Interactive. Og så, ja, jeg kalder bare den her slideshow test. Og så når jeg saver den, så siger jeg, at det skal range, det skal altså være 11. Bindestreg 12. 11-12. Og ellers så skulle vi gerne have de rigtige indstillinger herinde. Bemærk, jeg havde sat mit slideshow til at blive gemt i opløsningen 150. Men nu har jeg lige gemt det som et interaktivt dokument, hvor jeg sat opløsningen derind til 100. Så får I altså ikke 150 på jeres slideshow, så ryger det lige pludselig ned i 100. Så der er to steder, hvor vi kan risikere at svække kvaliteten af vores billeder. Det er, når vi gemmer det som Swift, hvor vi sætter en opløsning, og så er det igen, når vi gemmer det som interaktiv PDF. Så det skal I lige være bevidst. Det skal være pages. Det skal være pages. Altså med mindre du ønsker to begge sider, de står over for hinanden. Ligesom en magasin. Spreads, det er jo når man laver ligesom magasin, altså sider, der står over for hinanden. Det giver ikke så meget mening, når vi har lavet et navigationssystem. Så skulle det måske være lavet anderledes, hvis vi satte det op som spreads. Ja. Okay.
Og må jeg gå i fuld skærm? Jeg siger lige nej umiddelbart, fordi vi skal lige ind og redigere på noget. Men okay, det her det var den der knap, hvor vi kan sætte lyd i gang. Hvis jeg nu går til næste side, så kan vi se. Ved nogen af der vil man bare sige, når jeg klikker på det her, måske endda før, har jeg ikke installeret Flash Player på min computer. Du skal ind og installere det. Ved andre, der gør den ligesom ved mig, at den viser bare et grimt flash-ikon. Og så kan man, når man kører henover det, så siger den click to activate. Og så er nogen, tænker, det er da fint nok. Og så afleverer de sådan her. Ej, det er fandme grimt. Men altså, når vi klikker på den, ikke også, så dukker det op. Vi vil altså gerne have, at det bare så sådan her ud fra starten, når folk lige ind på siden. Så det vi kan gøre her, nu lukker jeg bare lige den her igen. Og så åbner jeg den igen. For at vise, hvordan den så ud igen fra starten. Og så kan vi se, ja, det ser stadig forkert ud. Så det vi gør, det er, at vi højre... Det kræver, vi er Acrobat, det her. Hvis jeg åbner den i Adobe Reader, så kan I ikke gøre noget af det her. Og hvis jeg åbner den i billedfremviser, så kan I ikke engang se noget af interaktiviteten. Så kan I ikke klikke på noget interaktivitet. Så det skal være åbnet i Adobe Reader for at bruge interaktiviteten. Den skal være åbnet i Adobe Acrobat. Og ikke bare Adobe Acrobat Reader, som jeg har lagt mærke til, at det er begyndt at hedde nu, men Adobe Acrobat Professional. Så kan man få lov til at redigere på indholdet. Her, det vi vil redigere, det er, at vi vil højreklik på det her Flash-område, der hvor Flash-filen ligger. Højreklik på det, så vil vi vælge Properties. Properties, det hedder egenskaber, hvis det er den danske version, I har. Og så er der to ting, vi skal ændre herinde. Den ene, det er Enable When, og det skal ikke være When the content is clicked. Det skal være the page containing the content is open. Det vil sige, når man skifter side, så sørger den for, at når vi skifter til den nye side, så bliver det vist, som vi ønsker det. Sådan. Og så den anden ting, det er transparent background. Det er ikke så relevant her, fordi det er bare en hvid baggrund, jeg har. Men i tilfælde af, lad os sige, at jeg havde en rød baggrund, så er det træls, at der kommer en hvid boks om bagved. Så det er altså to steder, man skal valge, den skal blive transparent i baggrunden. Det er, når vi gemmer den, eksporterer den som Swift, men det er også bagefter ind i os. PDF-fil. Når vi har sat det her, de her standard, så kan grunden til at lave en side forinden, det er, fordi så kan jeg lige gå op på den side forinden, og så kan jeg vise, at når jeg går ned på siden nu, så er den åbnet for. Og det kan godt være, at man lige i et splitsekund ser, at den ser flash-ikonet, og så viser den bagefter det rigtige. Og det kan man ikke gøre noget ved. Det er fordi, at den lige skal bruge noget tid på at load. Og imens den loader, så kan det godt være, i et splitsekund, der viser den flash-ikon. Men til gengæld, så virker den optimalt. Det virker, som det skal. Ja. Egenskaber. Properties. Jeg valgte enable when. Enable when. Og så valgte jeg, the content is clicked, at det skulle ikke være det. Men when the page containing the content is opened. Og så valgte jeg transparent background. Yes. Godt, det virker fint. Nu skal I bare tænke, næste gang jeg går tilbage i InDesign, laver noget nyt og eksporterer det, så skal jeg jo til at gøre det her en gang til. Så man kan lige så godt bare gøre det her til sidst, når man er færdig med alle ting. Når man har lavet alle Swift-relaterede ting ind i sin fil, så eksporterer man det til interaktiv PDF, og så sidder man og fikser de her ting. Men det er altså bare igen højreklik, vælge Properties, og så sætte de to indstillinger. Properties, Enable when the page containing the content is opened, og transparent background. Og det gælder faktisk alle Swift-relaterede ting. Det er bare de to ting, I skal ændre. Når de to ting er ændret, så virker Swift i jeres PDF-filer. Godt. Hvis man så sender det til en, som ikke har den nyeste version, for eksempel... Ja, hvis de ikke har Flash Player, så kan de ikke se det. Så der er det, man gør. Det man gør i den mail, der, det er, at man skriver... For at se indholdet, skal man have Flash Player installeret. Og at det ses bedst i Adobe Reader eller Adobe Acrobat. At man lige skriver det i mailen, sådan at de er bevidste om det. Og det er jo, det er jo en af de ting, der er dårligt ved Swift. Det er, at førhen, der computer, de fik automatisk installeret de her ting. Men så er vi begyndt at bruge så meget mobile enheder. Og de har altså ikke til sinde Apple og andre virksomheder at have som standard, at Flash Player skal være installeret. Fordi det er en teknologi, der ikke giver så meget mening for mobile enheder. Blandt andet fordi Flash-teknologi eller filer, Flash-filer, de er så tunge i forhold til anden type
grafik, så, så grafikken i Flash fylder så meget. Og det giver ikke mening, især på mobile platformer, at det fylder for meget. Og også bare, når man skal load en hjemmeside, hvis der er Flash, tænker på, så du ved, at JPEGs, som fylder måske, lad os sige 50 kilobyte, og ja, måske en PNG, hvor ved et logo, der kan komme op i, at det fylder 100 kilobyte, eller noget lignende, og en gif, der praktisk talt ikke fylder noget. Så når vi har et eller andet flash-element, så ligger det måske at fylder 5 megabyte. Så lige pludselig en hjemmeside, den bliver altså noget betragteligt langsommere på grund af det. Ja. Fordi at der var en periode, hvor alle folk, de lavede hjemmesider i Flash. Og det så, altså, hvis gamle computer, de prøvede, eller hvis der var nogen, der lavede internet, langsom internetforbindelse, sådan noget. Man kunne sidde, man kunne nå at drikke en hel kan kaffe nærmest, altså, før hjemmesiden var færdig med at load. Men det så utrolig flot ud. Og man bruger jo stadig flash-teknologien inden for gaming-industrien til at udvikle spil og lignende. Så det er ikke fordi, at den er helt uddød. Og de prøver jo på at få den frem igen, ved at de har revideret eller fornyet Flash-programmet til at hedde Adobe Edge Animate nu, som de forventer i fremtiden kommer til at være utrolig godt inden for informationsgrafik. Altså, eller infografik. Yes, fordi så kan man lave lavkage-diagrammer, hvor man kan rive et stykke af lavkagen ud, og så sker der noget med resten af lavkagen. Altså sådan nogle, du ved, sådan noget, der er rigtig godt til præsentationer foran andre virksomheder. Men ja, godt. Vi tager lige den sidste del, det er, at vi skal have lavet noget animation. Så vi går videre til den næste side. Og altså, jeg vil aldrig, hvis jeg skulle vælge et program til at lave animation i, medmindre det virkelig er simpel animation, så ville jeg aldrig vælge InDesign. Fordi altså, det er sgu begrænset, hvad man kan lave af animation i InDesign, og nogle gange så er animationen, man har lavet, den er mega fed, men så sker der nogle mystiske ting ved en side bagefter ind i PDF'en. Så det gør der selvfølgelig ikke, hvis det er Swift, man kommer til at tage bagefter. Fordi at animationens naturlige sprog er Swift, så det vil fungere fint som Swift. Men altså, jeg har jo lige fortalt jer nogle af konsekvenserne ved at gemme som Swift. Så, men hvis det bare er en simpel animation, så er det alligevel dejligt nok. Altså, der er nogen, der måske gerne bare vil have, at ens navn på virksomheden, når man åbner siden, så gradvist over 5 sekunder, så ens virksomhedslogo toner frem. Det er sådan noget lignende, ikke? Eller det kunne være sådan, at ens virksomhedslogo lavede et rullefald, som bare roterer sådan hen over skærmen, noget i den dur. Og sådan nogle ting, det er jo sådan nogle simple ting, det kan man jo, så kan man benytte InDesign til det. Man kan også prøve at lave komplekse ting, men det går som regel galt, når det er InDesign, man bruger til det. Men animation, det ligger altså op i Window Interactive Animation. Window Interactive Animation. Og så har vi en mere, som vi skal bruge til animation. Det er den, der hedder Window Interactive, hvis jeg lige kan finde den igen. Der, timing. Timing. Yes. De to, dem ligger jeg ned under Object States. Det er også Swift-relateret, så det giver god mening, at de ligger sammen med den dernede. Og så det jeg gør, nu tager jeg bare, ja, lad os sige, det var en virksomhed. Så jeg kunne faktisk også bare tage en rektangel, men lad os sige, det er en virksomhed. Så skriver jeg bare noget tekst. Den her virksomhed, den hedder, nu sørger jeg lige for at stå på det rigtige lag. Jo, det er content, jeg står på. Super. Jeg skal ikke stå på Swift, fordi det er først, når det der er færdigt lavet, som jeg så eksporterer til Swift, og så putter på laget. Laget, der hedder Swift. Godt, vi kalder det her, hvad skal vi kalde det? Er der nogen, der har et godt virksomhedsnavn? God idé til et virksomhedsnavn. Kom så. Vi skal have noget action derop. In the brain. Action in the brain. Altså, ellers så bliver det Kai, så bliver det Kai Incorporated. Hvad? Det er du lomt. En rullefaldscafé. Okay, men så laver vi altså over 2 linjer. Fordi ellers synes jeg bare, at det kommer til at være sådan lidt. Okay, det skal ikke være Minion Pro i hvert fald. Vi tager et eller andet. Har jeg stadig den der Motorhead skrifttype? Ja, whatever. Vi tager bare et eller andet skidt.
rullefald. Åh, det var en grim, jeg fandt der, men skiver om det. Og så tager vi lige en litosbro, et eller andet. Det styrer I sgu. Så laver vi lige det her lidt større. Måske lige sætter lidt tættere på den. Faktisk måske lige får det til at sprede sig over linjen. Sådan der. Ej, hvor er det smukt. Og tager lige free transform, så vi kan se det. Sådan. Er det ikke bare smukt? Altså den der skrifttyp, den egner sig altså ikke til at bruge til en overskrift. Krutep. Men you get the point. Det her, det skal, som jeg har sagt før, hvis vi skal lave tekst interaktivt, så skal vi sørge for, hvad, jeg kan ikke fortælle mig, hvad skal vi sørge for at vi må lave tekst om til en knap eller en interaktiv funktion? Ja, var det også det, du sagde? Ja, så vi siger type, create outlines, sådan der, for at konvertere det til grafik, så det ikke længere er redigerbar tekst. Og vi kan jo se, at det er grafik, hvis vi lige gør den hvide pil aktiv, så vil vi kunne se alle ankerpunkterne. Det vil man jo ikke normalt kunne se, hvis det er redigerbar tekst. Altså redigerbar med tekstværktøj. Godt. Så det her, det er nu et grafisk objekt. Så kan vi lige prøve, vi kan prøve fire forskellige animationer. Så jeg sætter lige den her herover. Jeg gør den måske lige en lille smule mindre. Men jeg sætter den i hvert fald lige herover. Og så tager jeg lige nogle kopier af den. Så jeg kan prøve nogle forskellige animationer. Sådan der. Fint. Hvis den er ungrouped, så må vi lige group dem. Group, group. Godt. Nu da vi har lavet objekterne, så kan vi så bare gå ind i animationspanelet. Og så når vi har en af de her aktive, vi skal lige group dem, hvis de er delt over to linjer, ellers har den en tendens til at ungroup dem. Det her, den her animation, det kunne være at vi vil bruge noget der er lavet i forvejen. Så vælger jeg bare herinde i preset, der vælger jeg lige en eller anden ting der skal være på. Ellers så kunne vi faktisk også begynde at lave nogle animationsstandarder selv, hvis vi stod den her properties til. Der er en, der hedder properties nede i bunden. Men lad os bare lige kigge på nogle af dem, der er i forvejen. Så vi tager i preset her, der kan vi vælge en, der hedder appear. Det er den der, jeg snakkede om først, men får noget til at være usynlig først, og så kommer det frem, så man gradvist ser det. Duration, det er jo så simpelthen, hvor lang tid der skal gå, før den er helt frem, altså før den bliver vist helt, der kan vi sige 5 seconds. Det var det, jeg snakkede om starten. Og play one time, ja, det giver god mening. Hvis vi satte den til at loop, så kom logoet frem fra ingenting, og så når den endelig var kommet frem, så forsvandt den igen, og så kommer den frem igen, og så, sådan ligesom sådan en pulserende hjerte eller et eller andet. Det kunne også være, at man ønskede det sådan, du, forsvind, kom frem, forsvind, kom frem. Altså det kan godt være, det er sådan noget, man ønsker. Så kan man sætte den til loop. Man kunne også bare sige, at den skulle play x amount of times. Lad os sige det 3 gange i gang, den til at spille. Speed, det har noget med at gøre, hvordan accelerationen er af den her animation. Altså starter den ud hurtigt, så den tager en stor del af animationen i starten, og så gradvist gør det langsommere. Eller gør den det modsat, starter den ud langsomt, og så når den er ved at komme tæt på midten af animationen, så lige pludselig speeder den op, så den gør det sidst hurtigere. Det kommer stadig til at være 5 sekunder, det er bare hvordan forløbet er i de 5 sekunder. Og så man kan også bare vælge none. Man kan også vælge en, hvor den er lidt hurtig i starten, så når den kommer hen på midten, så gør den lidt langsommere, og så bliver den hurtig mod slutningen. Så det, altså, så det kan man jo sidde og eksperimentere med. Jeg tager bare none. Okay, vi kan lige prøve at se, hvad der sker. Jeg har for øvrigt sat den til on page load. Events, det er, når pagen den loader. Man kunne også sagtens sige, at det var, når man klikkede på den, on click self.
eller man kunne sige, at det var on rollover, når man kører hen over den. Og man kunne også sagtens sige on page click, hvis man klikkede hvor som helst på siden. Så, hvis jeg så skal klikke, skal jeg så klikke to gange for at få den næste animation til at starte? Nej, nej, altså det sætter du bare ned ved den næste. Ned ved den næste, når du laver den næste animation, så kan du vælge der, hvordan den starter. Men det, jamen det er nemlig... Det er nemlig noget med timing at gøre. Okay. Yep. Fordi der kan man så sige, hvad for en skal starte først, og hvilken række. Ja, yes. Ja. men så tager vi prøver lige Swift Preview nu, og så lige load den her side. Og så kan I se. Bum. Så kom. Ja, så skal jeg ikke. Han kunne godt, der var måske lige lovligt hurtigt frem lige pludselig. Så det kan godt være, at jeg alligevel pilve de der funktioner, jeg snakkede om, med at den lige skulle gøre det. Accelerationen skulle være anderledes. Så det kan godt være, at herinde i animationen, der siger, okay, speed, det skulle altså ikke være none, det skal være, at det skal være gradvist ved slutningen. Så jeg prøver lige at sætte den, og så ser vi, om det hjælper. Så kan vi se. Ja, okay, det synes jeg ikke, det hjælper overhovedet. Prøver lige at ease ind, og så ser om det hjælper. Nej, det synes jeg, men det er sådan, det er, ikke også? Det er det, vi har af muligheder i InDesign. Hvis I havde taget den her ind og lavet en animation i 3D Studio Max, der skal I ikke gerne lave den, ind i After Effects for eksempel, eller Edge Animate for den sags skyld, så kunne I lige præcis sat, der er sådan en timeline, hvor man kan sætte lige præcis, hvornår gør den det her. Altså den her time, så tænker I, det kan man bare gøre i timing. Nej, det kan I ikke. Timing, det er, hvordan forskellige objekter fungerer i forhold til hinanden, hvornår de kommer i deres rækkefølge. Det er ikke noget med at gøre, at man kan sige den her, 3 sekunder inden, så begynder den at komme frem, og så skal den gøre det gradvist derfra over 4 sekunder mere, så skal det virkelig gradvist komme frem. Det kan I ikke sige en skid om. Så avanceret er InDesign ikke. Så I må leve med det der. I må leve med, at det er sådan der. Jeg tager altså lige den her animation ud, fordi jeg synes, at det er træls, den er helt dernede. Okay, det var en af mulighederne. Det var, at den fadede sådan ind. Det kunne også bare være, at man fandt ud af, at det var måske... Vi har selvfølgelig nogle flere indstillinger her. Vi kan for eksempel vælge... visibility. Vi kan også sætte nogle andre standarder til det der i forvejen. Ikke? Vi kan sige, at når den er færdig med at vise det, så gemmer den sig selv igen. Vi kan... vælge, at den er hidden until animated. Det er mest, hvis man skal klikke et sted for at aktivere den. Så når vi klikker det sted, det kan være en play-knap. Så lige pludselig dukker der en animation op. Og det, der skal man jo så vælge, at det er on button event. Den er grayed out nu, og det er fordi, jeg ikke har lavet en knap. Jeg har ikke lavet en rectangle sted, der siger, at den skal afspille noget. Fordi jeg kunne sagtens lave en knap her, og så sige til den button, at den skulle... at den skal play animation. Nu skal vi lige se. Der er den, der hedder animation. Når jeg klikker på den, så skal den afspille en animation. Når jeg sat den til det, så vil jeg godt kunne sætte den her knap ind i animate. Jeg kan ikke snakke mere. Så kan vi sætte den her ind til, at nu er det on button event. Og se, faktisk så har den valgt, at det er begge dele nu. Hvis der er 2 flueben, og jeg valgte, først og fremmest, så skal den spille, når man klikker på den knap der. Så skal I jo ikke have det til at stå, at den også spiller, når man loader siden. Så der skal man lige fjerne det flueben. Man skal lige huske at tjekke efter, hvor er der flueben henne. Og der er nogle ting, hvor man gerne vil have, der er 2 flueben. Det kan være, at det er, når man klikker på siden, eller når man klikker på en knap. Et eller andet, men... Ja. Vi kan lige se, om det virker. Lad os prøve at se, vi siger lige Swift Preview Play. Se. Hvis jeg kan vente for evigt, der sker ikke noget. Når jeg så klikker på den her knap, så kan I se. Jo, det var fordi, jeg havde sat den til at være 5 sekunder, ikke også? Så det er derfor, den er så langsom. Jeg kunne også bare tænke sådan, det er måske ikke sikkert, at folk de er så tålmodige, så vi kan også sige, det er over 1 sekund. Så lige sige Swift Preview, Play. Og så når jeg klikker på den der knap, så går det noget hurtigere. Yes, vi prøver lige at tage nogle af de andre animationer der. Preset, jeg tager bare ved det næste rullefaldscafé her. Og så siger vi en, der hedder, lad os sige,
move and scale. Move left and grow, for eksempel. Og se, så er der lige pludselig noget, der går uden for skærmen. Lad I mærke til det? Der er sådan et eller andet, der kører uden for skærmen her. Det er rigtig dårligt, hvis det skal med en PDF-fil. Fordi at, så tolker den som, at der er elementer, der ligger uden for siden. Og så faktisk, når man går i fullscreen, så PDF'en, der bliver vist, at der er en ekstra kant, der går uden for skærmen. Så den er ikke så god, den der. Men mindre man så finder ud af at sørge for, at den er inden for skærmen, så bliver vi jo nødt til at lave en animation, der er begrænset på en eller anden måde, til den skal ligge på et bestemt område, fordi den må ikke have noget, der går derud. Faktisk, så skal I også klikke, hvis I har noget, hvor der er bevægelse nede i. Så skal I lige ind i animation. I kan se, der er bevægelse her i. Jeg viser den der side. Så skal I lige klikke hernede på Show Animation Proxy. Fordi så kan vi faktisk også se, hvordan det kommer til at se ud. Derfor den starter. Så kan vi godt se, wow, det går faktisk endnu mere udenfor. Så og det kan være, der slet ikke er plads til, den faktisk kan have alt det her til. Jo, det kunne den godt. Den kunne godt lige have plads til det. Og det skal lige siges, at lige nu der står den under Properties from Current Appearance. Vi kunne også sætte den til det modsatte, to Current Appearance. Det er egentlig bare forskellen, det er, det kan godt være, at det ser lige sådan ud, men så betyder det bare, at den bliver stor herover, hvor originalen er, og så bliver den mindre på vej tilbage. Så det er egentlig bare forskellen der. Så er der også en, der hedder to Current Location. Og den er så, der betyder det faktisk, jeg sagde noget forkert før. Når I ikke kan se, at den bliver stor, og I har valgt, at den skal være grow, så er det fordi, at det er originalen, der bliver stor. Den her, der hedder to current location, den gør, at den bliver stor til sidst, altså når den rammer sig selv. Vi kan også bare, altså i stedet for, at jeg husker det ud fra min hukommelse, så kunne man jo også bare tage Swift Preview, og så bare teste de forskellige. Men I kan se her, det der vil ske her, det er, at den bliver stor, at der, hvor et logo er, her, det er den, der ender med at blive stor. Så vi kan lige prøve at sige Swift Preview, den er sat til Play On Page Load. Kan se det? Den går uden for skærmen. Og den, så der vi skal lige være ops på at flytte rundt på tingene, indtil vi kan se, at den ikke ender uden for skærmen. Så der er Swift Preview er altså en rigtig god hjælp her. Sådan, nu er det ikke uden for skærmen. Så vil den godt kunne fungere i PDF. Ja, det kan du også godt. Der kan du tage den hvide pil. Der kan du tage den hvide pil. Og så, hvis vi lige går ind på animationen igen. Ja, det er også rigtigt. Og så justerer på den. Og så imens, at du har taget fat i den med den sorte pil, så kan du gå ind med den hvide pil og redigere på den, som at det var en almindelig streg. Og der kan man også bruge pen tool. De har forskellige, lad os sige, convert direction tool, og så lige ret på stregen, sådan den skal komme i en kurve for eksempel. Og så kan vi sige, at den skulle faktisk, den her kurve, den skulle starte lidt højere op. Den skal faktisk starte herop. Så skal den komme sådan ned, sådan der. Så kan vi lige prøve at tjekke Swift Preview. Play. Whee! Det er fandme, ligesom når man står på et snowboard. Så hvis det var en snowboard virksomhed, så kunne det være, at man gerne lige ville have logo til at komme sådan flyvende. Og så eventuelt lave rullefald på vejen. For det kan vi også gøre. Vi kan bare sige, at den her animation, den skal også rotate. Så der kan vi sige rotate. Den skal rotate 180 grader. Så prøver vi igen. Swift play. Whee! Den kom til skade, den er forkert. Træls på den. Og vi kan faktisk også lave vores egen sti. Nu prøver jeg lige at tage en af de nye. Jeg tager lige den her med. Jeg flytter lige den her et eller andet sted udenfor. Heroppe måske. Og det kan godt have ting, der går udenfor. Det er ikke et problem med Swift, men det bliver et problem med PDF. Men jeg kan også sige, den her, det jeg vil gerne have, at den faktisk kører rundt, som at det er sådan en firkant, den kører rundt i. Så kan jeg faktisk bare tegne en firkant. Tegne bare en firkant. Bum, sådan der. Lige fjerne fyldfarven. Og så tager vi mig. Lige at... Og jeg skal først lige sige til den, at det skal være en animation. Så
Jeg vælger bare lige en eller anden tilfældig af de her animationsting, så ved den, det er en animation. Godt. Så kan vi tage og markere begge dele på én gang, og så er det faktisk sådan, at så kan vi sige, at den skal følge den her sti, jeg lige har lavet, convert to motion path. Bum. Så bruger den der sti til at flytte langs. Skal vi prøve at se, hvordan det ser ud? Det gør vi. Ja. Play. Okay, den det kan være, at det ikke er pære, fordi den var usynlig åbenbart halvdelen af tiden. Mere end halvdelen af tiden. Så vi siger lige sådan her, det skal ikke være pære. Det skal i stedet for bare være... Hvad skal det være? Det skal være shrink. Den skal blive mindre. Og jeg tager lige min motion path. Jeg synes, den forsvandt. Prøv lige at bruge den ind. Sådan der. Og use motion path. Sådan. Så prøver vi lige igen i Swift Preview. Play. Så bliver det mindre. Men den, og den kører i den firkant. I kan faktisk også bare lave, som I selv har lyst til. I kan lave jeres egen sti. Vi tager pentool. Og så kan I tegne lige præcis den sti, I ønsker. La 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 la. Og så måske bare lige lade være med at tegne en fyldfarve. Og jeg tror, at den vil jeg bruge ved... ved den her rullefaldscaféen hernede, så jeg tager lige og får den til at gøre et eller andet. Det kan være, at jeg bare vil have den til at skalere 120%. Sådan. Så behøver man ikke at vælge en preset, der er i forvejen. Så har den, nu tænker den, jeg er en animation. Jeg er en animation. Og så markerer man lige så, både den er markeret, animationen og motion path. Men så siger vi, at det her skal være motion path. Og så kan vi sige Swift Preview, Play. Godt. Kæft man, det er den grimmeste animationstid, jeg har lavet i lang tid. Men okay, den næste ting her, det er, altså, vi har gjort det, at der er ting, der kører uden for skærmen. Det er altså, det anbefaler jeg ikke til, når I skal bruge den til PDF bagefter. Men, før vi begynder at tilpasse tingene, så de ligger på den ene side, så kunne vi også gå ind i timing. Fordi I lader jo mærke til, hvorfor laver den lige præcis det her med at lave det her snowboard, hvor den roterer. Hvorfor gør den det først? Og der ser nu står der bare inde i timing, der står der group. Okay, hvad betyder det? Jamen det er fordi, jeg ikke har givet navn til de her animationer. Så der vil jeg tage lige og gå op, og så kunne jeg eventuelt omdøbe den ene, i stedet for den hedder group, så kunne jeg kalde den snowboard. Det er bare den måde, jeg husker den. Så kunne jeg tage den anden her, og den bliver mindre i en firkant, shrink. Og så kan jeg eventuelt lige sige rectangle. Og rullefaldscaféen, hvor den kører rundt i sådan en eller anden mystisk, jeg kalder bare det weird movement. Og så kan I se, i takt med at jeg omdøber dem, så bliver de også omdøbt ned i timing. Og så kan jeg trække dem rundt her. Jeg kan sige, at den skal faktisk først afspille den, der hedder shrink rectangle. Shrink rectangle. Og så bagefter weird movement, og så til sidst snowboard. Det prøver vi lige at tjekke Swift Preview, når jeg rykker rundt på dem. Og så kan vi se, nu er det en anden rækkefølge, den spiller den i. Det der med, at de kommer så hurtigt i animationen, det er jo fordi, vi har sat dem til kun at vare 1 sekund. Det er altså for nogen, der er det frustrerende, at animationen kører så hurtigt. Så der kan vi bare justere på det. Men, okay, så kan også være, at man har alle tre animationer til at spille på én gang. Så det bare bliver kaos på skærmen. Så det kan vi også sagtens gøre. Så markerer vi alle tre. Så man klik på den ene, hold shift i bunden og klik på den nederst. Og så vælger vi den her, der hedder... Og nu får jeg ikke tooltips frem. Jo, play together. Og man kan også bare gøre det med to, hvis det kun er to med til at spille. Og så tager den tredje og spiller den bagefter det. Eller med mindre I har puttet den første, spiller den det første, spiller den to andre bagefter. Play together. Og når vi så... Nu skal der nok blive kaos på skærmen. Whee! Især hvis vi så lige sætter den til 3 sekunder alle sammen. Så vi også lige når at se, hvad der faktisk sker. 3 sekunder. 3 sekunder. Og 3 sekunder. Og så prøver vi lige at play det. Swift Preview. Play. Boom. Og man skal altså ikke vende en virksomheds logo på hovedet. Så skal der i hvert fald virkelig være et godt formål med det.
Okay, når det så er sagt, så hvis nu vi prøver at tage alt det her indhold, der er interaktivt, så skal vi jo sådan set markere alt det her. Markere alt sammen. Og det ligger jo forhåbentlig på det rigtige lag, nemlig content-laget. Altså, det kommer til at opstå, det kommer til at blive en grim PDF, fordi der er ting, der stikker udenfor. Det kan godt være, at I ikke kan se det i markeringen, der stikker ting udenfor, men det gør der. Fordi det så jo i de der stier, der blev vist. Men under alle omstændigheder, så tager vi og markerer det hele. Og eventuelt lige trækker nogle guidelines. Ja, det er faktisk bedst lige at gøre først. Vi går lige op på SwiftLate. Alle ting må gerne være markeret stadigvæk. Så putter vi de her guidelines. Sådan der. Og faktisk så vil I finde ud af, at de her guidelines, de hjælper ikke en, de hjælper ikke en skid. Fordi hvis jeg lige kigger efter igen, klikker på et af de her objekter, imens, kan I se, den her er noget, der faktisk står højere op, end min guideline, end det til her. Så jeg gik, og Swift'en, der vil vise, der hvor det ender, heroppe. Så det kan være rimelig kompliceret at placere det lige præcis, som det faktisk skulle være placeret. Fordi den ser ikke bare det her. Swift'en, den ser også det her, og ting, der kan ligge hernede, ting, der kan ligge herude et eller andet sted. Men det ser vi ikke, når vi markerer det. Så det bliver praktisk talt umuligt at placere den identisk, medmindre vi bare sidder sådan, okay, så ser vi PDF'en bag os. Okay, den skal ligge lidt mere til venstre og lidt mere op. Okay, så går vi ind i InDesign, flytter lidt på det. Så det er faktisk måden, man gør det, hvis man har. Men det er jo også sjældent, at folk de laver sådan nogle skøre animationer, hvor alt det bare laver flik-flak og flyver rundt. Men det kunne være, at man bare ville have noget fade in, eller noget med den lige roterer der. Ja. Men i hvert fald, jeg markerer det, så ser vi, hvordan det kommer til at se ud bagefter. Markerer det, siger file, export. Husk nu ikke at markere jeres guidelines, I lige har placeret. Kalder det her, eller laver det til en flash player fil. Det her, det kalder vi animation. Save, og det skal selvfølgelig kun være selection, den gemmer. Okay. Og så kan vi se. Ej, det er jo fantastisk. Så kan vi klikke på den der knap, og så kommer den frem. Det var så grimt, man. Det er helt vildt. Ja. Okay, så den virkede. Så prøver vi så at lige skjule det her. Fordi det skal skjules på sit oprindelige lag. Så jeg går lige ind i layers her. Fjerner lige den der animation væk. Og så skjuler vi lige de her elementer. Så går jeg op på SwiftLate. Siger file place. Ligesom før ved slideshow. Siger file place. Og så placerer jeg simpelthen den her animation. Der. Og I kan godt se. What the? Den går sgu da uden for skærmen. Ja. Og I kan ikke få den til på nogen måde at være inden for skærmen. Og det skal lige siges, hvis der er nogle Swift-elementer, der kommer ned over jeres navigationselementer, så virker de ikke længere. Så I kan ikke bruge jeres knapper længere på den her side, medmindre I placerer den her animationsting derop. Og så vil I så ikke kunne bruge den knap, der er heroppe længere. Så alt Swift-materiale, der går hen over almindelige PDF-interaktive knapper, alt Swift-materiale annullerer alt, der kommer i, der, hen, i deres vej. Swift does not care about anything else than itself. Okay, cool. Så ved, at når I putter det hen over knapper, så dør de knapper. De dør en grusom død. Så okay, men okay, lad os sige, at jeg sætter den her op. Så lad os se, hvordan det... Nej, lad os sige, at jeg sætter den et eller andet random sted her. Sådan. Altså knapperne dernede, de dør, men lad os prøve at se, hvordan det ser ud. File, export til PDF. Og den her, den kalder animation, skrækkelig test. Save. Og det skal være page 9. Kan jeg se den her? Jeg gider ikke til at eksportere alle sammen, det er bare spild af tid, og så skal jeg til at eksportere alle sammen. Og så siger vi lige, nej. Den skal ikke gå i fullscreen. Og så højre klikker jeg naturligvis ligesom før på min Swift-fil herinde i Acrobat. Properties siger enable when the content, the page containing the content is open, skal den sættes til, og transparent background. OK. Og så kan vi eventuelt lige, altså det man altid skal huske, når man er færdig med at ændre, lave edits på sin
sin PDF, det er jo lige at trykke save. Luk filen. Åbn den igen. Man skal jo huske, altså der, jeg har set nogen, så de sidder og laver alle mulige ændringer i deres PDF-fil, så glemmer de at trykke gem. Så næste skal I åbne, så skal I til at gøre det hele forfra. Så siger vi, der er der, og jeg klikker på den der. Så der er ting, der går uden for skærmen. Prøv at se, hvis jeg så det her i fullscreen. Ej, det er faktisk ikke skældet mig, men ved nogen skærme, når man ser det i fuldskærm, vi kan lige prøve at starte filen forfra, så tillader vi den fra starten, den går i fuldskærm. Jeg lukker lige filen, så prøver vi igen lige at sige, open recent file, animation skrækkelig, ja, du må godt gå i fuldskærm. Nå, men det var ikke så galt der, men der vil altså være nogle, hvor der er sådan nogle ting, man lige pludselig undrer sig over, hvad fanden laver de uden for skærmområdet, altså ude i det sort herude. Godt. Så det, I skal gøre, når I laver animationer, det er, at I skal lave simple animationer. Så nu prøver jeg i stedet for at lave en animation, der giver mening. Jeg tog egentlig bare slettet alt det, jeg lavede. Men I må meget gerne gøre det på en anden side, fordi så kan I måske bedre huske, hvad I har lavet, hvis I kan vende tilbage til den side der. Jeg kan godt huske, hvad jeg laver. Så det behøver jeg ikke tænke på. Jeg vil selvfølgelig lige gerne have... Jeg har jo stadig originaler, så jeg har jo de her rullefaldscaféen hernede, hvis der. Men jeg tager faktisk og sletter prægstalt alle knapper. Dem har jeg ikke noget brug til mere. Og så beholder jeg bare den her ene. Og der vil jeg gerne lige ophæve dens animation, så vi siger lige, at den, der trykker jeg bare på skraldespanden. Altså når vi har objektet aktivt, så trykker jeg lige på skraldespanden hernede. Så siger den, det her det er ikke længere en animation. Så det jeg kan gøre her, det er, at jeg kan sige, at den her animation, det den skal gøre, det er, at den skal lave et eller andet fly in from button. Og udover, at den skal have fly in from button, så skal den... Og vi kan for øvrigt også lige se, hvis vi kører hen over den her preview-skærm, hvordan det ser ud. Det er også en god ting lige at vide, at vi vil kunne se en preview. Hvis vi lige kører op i preview-billedet der, så viser den med en sommerfugl. Hvordan kommer det her til at se ud? Så vi har en idé om, hvad det faktisk er, den her effekt gør. Men det kan også godt være, at jeg gerne vil have, at den gik fra... at være meget lille, lad os sige 20% af sin oprindelige størrelse. Hello. Hvorfor bliver det ikke vist det? Hello, fade in. Jeg prøver lige at se 50%. Jeg prøver lige at se det i Swift Preview. Play. Okay, den skal ikke fade out, når den kommer derned. Så vi prøver lige animation der. Fade in. Den har så tolket det som fade out. Det er så fordi, jeg har sat to current appearance. Så gør den faktisk det modsatte. Så vi siger from current appearance. Og så siger vi play igen. Og så hopper den baglæns. Altså, hvad skal den lave derop? Så der, så tager vi lige på den sidste. To current location. Så prøver vi igen. Play. Og se, jeg vil måske egentlig gerne have, at den i stedet for bliver større til sidst, så vi siger lige 150%. Men ellers så det ud til, at det var sådan nogenlunde det, jeg gerne ville have. Yes, så det perfekt ud. Jeg vil dog ikke have, at Swift'en den går ned i mine elementer hernede. Se, den her den bliver sådan relativt let at have med at gøre, fordi den har ikke nogen ting, der går uden for den her Swift-kant. Jo, den gør sig selv større. Så det, jeg kan gøre, det er, at jeg kan faktisk lave en, der ligger midt for. Ikke også? Fordi jeg ved ikke, hvor stor den gør sig selv herude. Det kan godt være, at jeg kan finde en eller anden stil måde at gøre det, finde ud af det. Men det er faktisk meget lettere okay ved den her. Jamen, under alle omstændigheder, den bevæger sig bare lige op, så det må være midten. Når jeg placerer Swift-filen, så må jeg bare skulle finde dens midte. Så jeg sætter lige den her guideline midt for. Og den her guideline, jeg lige har lavet, den sørger selvfølgelig lige for, at den ligger på det rigtige lag. Så den her guideline, den flytter vi lige op til Swift-laget. Sådan. Og så kan jeg lige slet lige trømme. Godt, så den her rullefaldscaféen, den tager jeg og eksporterer.
File, export, og den eksporterer jeg til en, en flash player fil, altså en flash fil, og den kalder vi lige animation. Okay, så siger vi save, indstillingen ser rigtig ud, det skal være selection. Ej, det er fantastisk det der, så fint lukker den ned, så tager vi lige herover i layers og skjuler den der ligger på, og det kan være at vi også lige skulle have sat hvor midt for var på den vandrette led. Gør den bare. Jeg venter lige med at skjule den der. Og så må det... Ja, se, så skal jeg jo sådan... den er lidt svær. Vi sætter den bare der. Så må vi gå ind bagefter i PDF-filen lige her. Jeg kan ikke gennemskue en bedre måde at gøre det på lige nu. Men det kunne jeg sikkert, hvis jeg var mere frisk i hovedet. Så vi siger file, place... Og så siger vi, at det skal være den der, der hedder animation. OK. Imens der... Ja, det er en god idé, at der ikke var noget markeret. Og at vi faktisk lige har skjult de andre ting. Så jeg sætter den bare lige herop, så skjuler jeg lige de andre ting. Fra content-laget, så sætter den der. Og så placerer jeg den herinde. Sådan cirka der måske. Måske her omkring. Vi prøver at se, hvordan det ser ud. Man kan jo altid se media. Fungerer det? Yes, den viser, at det fungerer fint. Fantastisk. Vi siger file, export. Eksporterer til Adobe PDF Interactive. Animation. God test. Ja, vi kan godt prøve at eksportere hele dokumentet, hvis det er. Fordi det her, det bliver den sidste ting, vi eksporterer i dag. Pages all, okay, yes, super, perfect. Nej, du skal ikke gå i fuld skærm. Og så kører vi lige hele vejen ned til den side, hvor den er på. Bortset fra, vi også lige tager det her slideshow, og også lige kører properties på den. The page containing the content is opened. Transparent background, okay, super. Så kan jeg se, når jeg kører tilbage til den, så, det var så ikke slideshow, det var animationen. Og så kører vi lige ned til den side, hvor der også var slideshow. Properties. The page containing the content is opened. Transparent background. OK. Og så saver vi egentlig bare lige den her fil. Så lukker vi den. Og så går vi ind i open recent file. Animation. God test. Og så ser vi det her i fullscreen. Okay. Se. Den her knap, den fører til indholdsbetegnelsen. Den har knappen ført en tilbage, den har knap ført en frem. Den har ført til sidste side, hvor vi blandt andet kunne se Google Maps. Hvis jeg klikker der på det, gider jeg ikke til, så bliver vi ført til Google Maps. Så kommer vi godt til at se Sofiendals vej, fordi det er den link, jeg har på den der. Den her knap, den fører til Malia, og den her knap heroppe, den fører til en hjemmeside, min gammel forældede hjemmeside. Og dem, jeg gider ikke til knap på dem, til at klikke på dem, fordi dem har I set sidste gang, hvordan de virkede, men ellers så kan I se videoen fra sidste gang. Og så har vi lavet de her ting i dag, vi har lavet slideshow, kan I se, det loaded faktisk med det samme, boom, der var vi heldige, og så kan man sidde og klikke frem og tilbage i det, og vi har simpelthen også fået sat noget lyd på, hvor vi får den der grimme firkant. Faktisk så kan man også gå ind og se den her, hvis folk vil spole i okay. Og vi har fået puttet video ind. Ja, I har nok med tal i dag. Og så animationen virker. Yes. Og... Nej, vi har set slideshow. Så det er, hvordan man kan lave en interaktiv PDF, der også indeholder Swift-elementer. Alle de her ting, I har lavet, kan også gemmes som en Swift-fil. Så lige det sidste hurtige ting, det er, at vi kunne skjule Swift-laget, og så kan vi sørge på, nej, vi tager lige på de lag, hvor de sidder, hvor der er Swift, og så viser vores animationer. Og så skjuler jeg Swift-indhold på den side. Ja, I troede nok lige, hvor færdig jeg er. Det er noget, der tager et sekund, det her.
Så kan I skjule Swift her, og så vise jeres oprindelige Swift-elementer, sådan som de jo laver i InDesign. Og så kan I faktisk bare sige file, export, file, export, og så sige, hele det her dokument skal gemmes som en Swift. Så jeg siger save, flash, portfolio, kan jeg kalde den her. Og så siger jeg, i stedet for at det bare er selection, så er det all pages, og jeg siger OK. Så faktisk, så vil I nu have en Swift-fil, hvor alle de her interaktivitetselementer virker, uden I skulle til at konvertere noget til et eller andet specielt format, og putte det ind igen. Og det her, det kan man blive på sin hjemmeside. Det skal bare være bevidst om. I kan se, det er HTML. Yes. Så I kan putte det ind på jeres hjemmeside, men I skal være bevidste om, at folk, der ser det på deres mobile enheder, kan formodentlig 50% af dem vil ikke kunne se det. Er der nogle spørgsmål i relation til noget af det, jeg har sagt i dag? Fordi ellers tænker jeg bare, at jeg stopper videoen, medmindre det er nogen, der er relevant i forhold til noget, der skal med på videoen. Hermed afsluttes denne video.